Kan du se nogen? Kan du se, hvem der er derinde? Ja, men altså, man kan sige... Er der ikke nogen derinde? Jo, mig. Er det dig, der er derinde? Ja. Ej, hvad griner han. Har du shit en dag? Nej. Men det er ikke helt klar. Vil du have noget vand? Vil du have vand? Uden citrus? Med de store fyre, som vi er ude at optage med i dag, der skal de nogle gange lige have plads, ikke? De står jo foran kamera 24-7, ikke? Ja, han er jo kendt i hele Stige. Hele Stige er han og en Stige, verdensmand. Og Stigeø. Det er hans ø. Velkommen til. Velkommen til. Tak. Hej hej. Jeg hedder Svante, og jeg har nok set mig før fra de andre videoer. Det er nummer 3 video, vi laver med dig, hvor du skal simpelthen svare på nogle spørgsmål i dag. Er du klar på det? Og det er altså vores fans, der har stillet spørgsmålene, og vores fans, de er jo... Vilde. Er du selv vild? Hvordan vil du? Lad os sige, at du havde 2 Lego-klodser. Hvad vil du så gøre med dem? Jeg vil sætte dem sammen. Godt svar. Ja. Vi kan mærke, at du er varmet op nu. Nu er du klar. Nej. Nå, hvor gammel er du? 9. Hej og velkommen til den her video. Mere power. Hej og velkommen til den her video. Lidt højere. Hej og velkommen til den her video. Til alle dem, der ikke set den her video før, eller vi har... nemlig lavet den før 2 andre videoer. Jeg svarer på en masse af jeres spørgsmål. Det er skide godt. Lige præcis. Ja. Og du skal huske at kigge ind i linsen her. Kan du det? Lige præcis. Ja, vi har simpelthen lagt ud på Instagram. De skulle stille dig en masse spørgsmål, så det er gjort. Bare lige, hvis I ikke har trykket på den der røde knap lige hernede, så kunne I lige gøre det. Så hvis I var søde, så kunne jeg smide et kæmpe like på den her video. Så vil vi blive rigtig glade. Og du vil blive rigtig glad, ikke? Ja. Så hvis ikke den får 10.000 likes i den her video her, så får du endefuld. Nej. Så smadrer vi dig. Så smadrer jeg jer. Nu går vi i gang. Første spørgsmål. Prøv at sige shit en dag, altså. Shit en dag, altså. En gang til. Ja, prøv lige igen. Shit lever en dag, altså. Tredje sidste gang. Shit en dag, altså. Ja, jeg kan godt lide, du bliver ved med at holde. Julie, hun spørger, har du et kæledyr? Ja, det har jeg faktisk. Det er en lille hund, der hedder Milo. Og hvorfor hedder den Milo? Er det ligesom en ilo? Nej. Hvad med en silo? Hvis du kunne få lov at kalde den Henrik, vil du så gøre det? Nej. Vil den have en anden betydning for dig, hvis den nu hed Erik? Nej. Andreas er også et godt navn. Hvis Oscar og Elias begge var ved at dø, hvem ville du så redde? Du lige passe på med, hvad du svarer her. Ja. Du skal huske, hvem der har tøjt dig numsen. Ja, altså... Jo, for 3 år siden, dengang, hvor du var ude i skuret alene, og der... Ej, okay. Har du en kæreste? Nej. Hvorfor ikke? Fordi... I alle de andre videoer, der har du heller ikke haft en kæreste. Ja. Vil du gerne have en kæreste? Nej. Er du sikker? Ja. Så, hvis nogen af jer kan huske hunden... Hun går. Hej. Jeg tror gerne, han vil ned. Ja, altså Milo, der er vokset en lille smule her. Ja, og han vil gerne ned igen. Okay. Ja. Kan du skide meget? Nej. Er du sikker? Ja. Skal der ananas på pizza? Ja. Hvorfor? Jeg synes, det smager godt. Til alle jer, der ikke kan lide ananas på pizza derude, I går faktisk ikke glip af noget. Hvem har de største nosser af os 3? I don't know. Er du sikker? Du ved det godt. Jo, du ved det godt. Hvis du skulle give gæt, hvem skulle det så være? Oscar. Ja, fordi jeg hvorfor det? Det forstår jeg ikke, hvorfor du siger det. Dit hår, det ligner en lort. Dit hår er langt, det ligner en pige. Derfor er mine sgu da større. Så det gør, at jeg har længere hår andre steder. Svante, synes du, at Naja Mønster, hun er lækker? Ja. Svante, synes du, at Naja Mønster, hun er lækker? Nej. Synes du ikke det? Hun ser i hvert fald rigtig sød ud. Tror du ikke, hun er virkelig sød? Ved du, hvem det er? Ja. Okay, så synes du også, hun er flot, ikke? Nej. Jo, du gør. Nej. Siger du bare ja? Nej. Please, ja. Nej. Okay. Vil du gerne have en kæmpe stor is? Ja. Ej, hvor godt. Så klipper vi bare lige det ind. Kunne du finde på at blive kæreste med Naja Mønster? Nej. Er du sikker? Hvad nu, hvis hun sagde, at dig og hende kunne lave en YouTube-video sammen? Hun laver altså virkelig, virkelig, virkelig gode videoer. Ved du godt det? Hvis vi nu fortæller, at hun ser den her video her, er der så noget, du gerne vil sige til hende? Det ser lækkert ud. Bare sige, det ser vildt lækkert ud. Det ser lækkert ud. Sådan. Hvem er stærkest? 3, 2, 1, nu. Så. Ah, fuck! Ej, okay, Svend, det er jo ikke sjovt, hvis du... Altså... Ej, sådan der. God kamp. Er I klar? Lad os se. Og gør du også med venstre hånd? Hvad? Gør du det også med venstre hånd? Nej, sgu da med højre. Nå. Jeg er ikke nogen god ligesom dig. Jeg slår op. Hva? Det kan du sgu ikke bare. Jamen, det har jeg gjort. Mor! 3, 2, 1. Åh, oh, shit! Åh, oh, shit! Åh, oh, åh! Oh. Ah, ej, fuck, du er stærk. Undskyld, tak. En for real kamp, okay? Han er faktisk okay stærk. Jamen, det er det, jeg siger. Han er jo faktisk... Han er faktisk okay stærk. Men jeg vinder. Altså, det ved vi godt, jo. Vi ved godt, jeg vinder. Altså, det er jo ikke... Det er ikke, fordi det er svært eller noget, jo. Det er bare... Altså... Ja, det er sådan, man kommer ud med sin aggression på. Hvad synes du om gutterne? De er fine. Er de fine? Er der ikke mere at sige til det? Nej. Tobias Møller er ret så bleg. Er det? Laver du mange damer? Ja. Laver du mange damer? Nej. Prøv lige at sige ja. Nej. Jo, sig ja. Nej. Ja, jeg laver rigtig mange damer. Nej. Det kommer til at være mega sjovt. Jeg gider ikke. Okay, vil du gerne have en slikpose efter det her? Ja.
Okay. Skal folk ikke skrive 1, 2, 3 ned i kommentaren, hvis de gerne vil score dig? Åh, gør det ned i kommentaren. Nej! Hvad synes du om julemanden? Er det sådan, om han er virkelig, eller? Jamen, hvad synes du om ham? Jeg skal bare sige, at han var en virkelig mand og kom ned i skorstenen og afleverede gaver. Så synes han var sød. Men jeg tror ikke på, at han findes. Ja, fordi alle de gaver, jeg har fået til jul, det er fra min far og fra min mor og morfar. Du skal klippes, knægt. Svende, der er en, der hedder Emil, som skriver, vil du være min ven? Vil du gerne være venner med Emil? Hvor mange år er han? Lad os bare sige, at han er 25 år. Hvis han var 9 år og var rigtig god til Fortnite, så ville jeg gerne. Og jeg vil især ikke være venner med en 4-årig. Nej, det bliver kedeligt, ikke? De kan ikke spille Fortnite sådan noget. Hvordan er det at have nogle kendte fætre? Oplever du noget i hverdagen? Nej. Du synes ikke, det er sejt, at vi sådan der lidt? Nej. Du synes ikke, vi er seje overhovedet? Nej. Synes du slet ikke, vi er seje? Nej. Er vi overhovedet fætre? Nej. Ser du vores videoer? Nej, de er altså mega dårlige. Der er en her, der gerne vil vide, om du godt kan lide bacon. Kan du godt lide bacon? Hvad med på havregryn om morgenen? Hvor tit smadrer du dine fætter? Ikke særlig tit. Nej, for det er nemlig os, der smadrer dig. Nej. Vi giver dig en røvfuld. Nej, hvis I så den sidste video, så så jeg, at Oscar lå med hovedet ned i jorden. Ja! Hjælp! Hjælp! Alberte skriver, jeg hedder Lars. Tror jeg ikke på. Du tror ikke på, at Alberte hedder Lars? Der står jo, at hun hedder Alberte. Skriver hun, jeg hedder Lars. Det er simpelthen Alberte, det her. Eller Lars. Det er Lars, det her. Hvis du fik en kæreste, kunne den så hedde Lars? Nej. Svante, er du god til fodbold? Lige så god du er. Så kan du jonglere med den? Nej. Okay. Kom med mig. Det går ikke. Undskyld. Her. Hvordan går det med kærlighedslivet? Dårligt, og jeg gider heller ikke have nogen kærester. Du er bare drengerøven, så du laver faktisk en drøjer lige nu. Må vi høre jer synge? Du skal også synge. Vi synger alle sammen. Vi synger alle sammen i kor. Lille Peter æder død op ad muren. Så kom regnen og skyllet. Så kom solen. Og vi har stadig flere spørgsmål. Pizza eller burger, dramatisk musik og sort og hvid. Ved jeg ikke. Ja, det ved du godt. Kunne du tænke dig at få en pizza inde i en burger? Svante, har du en bror? Ja, faktisk. Store fede nødder. Så roligt, drenge. I får begge to en puslik. Godt, jamen så fandt vi jo hurtigt ud af, hvem der vandt der. Hvad har du gjort af din bror? Han ligger under jorden. Under jorden? Under jorden. Har du nogensinde været i slåskamp? Ja. Yeah. Det har du sådan set lige været jo. Ja. Yeah. Nå, velkommen tilbage. Hej Svante. Du kommer op på jorden igen, eller? Du har lidt mudder på kinden. Her. Skal jeg nok. Jeg skal bare lige tørre af. Alt det der mormor gør. Kom nu. Smadrer bare to. Er du klar til næste spørgsmål? Nej. Hvad? Hvem kan du bedst lide af gutterne? Du må ikke vælge mig, Elias. Kan du ramse dem op? Ved du, hvem der er i gutterne? Mads Gaming, Jeppe Ølgaard, Benjamin Manakel, Tobias Møller og Drøjer. Det er alle, der er i gutterne. Hvem kan du bedst lide? Jeg er ved at beslutte mig mellem Mads Gaming, Benjamin Manakel, Jeppe Ølgaard. Hvis du skulle vælge en, som du gerne vil hænge ud med en hel dag, hvem ville det så være? Mads Gaming. Godt, Svante. Hvad kan du godt lide at lave i din fritid? Når du kommer fra børnehave, hvad laver du så? Ikke børnehave. Når du kommer hjem fra skole, hvad laver du så? Spiller Fortnite. Kan du lave en Fortnite-dans? Så vi laver alle tre Fortnite-dans. 3, 2, 1 nu. Jeg ved det ikke. Er det ikke så noget? Jeg kan faktisk også et Fortnite-trick. Hjælp mig for helvede! Hjælp mig nu! Rolig, ikke brække hans ben. Hjælp mig! Hvad skal jeg gøre? Han er lille dreng. Hjælp! Okay, kom så. Vi skal over filme. Vent. Au, for sat! Fortæl en joke. Hvorfor gik skyen i skole? Det var fordi, at den skulle lære at gå til springgymnastik. Det var fordi, den skulle skyne sig. Nej, det var fordi, at den skulle lære at regne. Ha. En balle sagde til den anden balle. Jeg elsker dig. Der har været alt for meget lort imellem os to. Husk at like videoen, hvis I synes, min joke var god. Er der sidste spørgsmål her? Hvilken børnehave går du i? Nej, jeg går ikke i nogen børnehave, men jeg kig, og det var Lillelund. Okay. Og der er en, der hedder Brian. Er du god ven med Brian? Hvor kender du Brian fra? Jamen, vi kender også Brian. Han kører rundt i byen nogle gange. Det var faktisk alle de spørgsmål, vi lavede for den her gang. Tusind tak, Svante, fordi du gad at svare på en masse spørgsmål. Ja. Okay. Ja. Sådan. Shit, mand. Men i hvert fald, tusind tak, fordi du har set med. Og hvis du godt kunne lide den her video her, og gerne vil have flere videoer med Svante, så husk at smide videoen en like. Og tusind tak til alle jer, der stillede spørgsmål. Det er vi rigtig glade for, og det er Svante også glad for. Yeah. Op med hænderne, hvis du er glad. Woo! Godt. Du synes, du er sjovt, ikke? Du synes, det er rigtig sjovt. Hvad fanden er det for nogle spaghetti-arme, det her, mand?
Undskyld. Men i hvert fald, hvis ikke du har subscribet til kanalen nu, så skynd dig herned og gør det, for der kommer masser af videoer i fremtiden. Og så ses vi bare i næste video. Vi ses! Hey.